Podcast fra BFO. Skal der holde styr på en forening, så skal der først og fremmest være styr på administrationen. Jeg hedder Marie Dalgaard, og jeg er taget til Roskilde, hvor Brugernes Førerhundordning har hovedkontor. Her har jeg fundet Inger Ry Hansen, der er foreningens sekretær, og det er hende, du ofte tager fat i, når du sender os en mail. Inger, tak fordi jeg må fjæle lidt din tid i dag. Det er helt i orden. Vil du fortælle en lille smule om dig selv? Det vil jeg i hvert fald. Jeg kommer fra Slagelse på Vestsjælland oprindeligt. Jeg er opvokset dernede, og jeg bor i dag på Amager i Tårnby Kommune. Og hvad laver du, når du ikke er på arbejde? Jeg kan rigtig godt lide vandreture sammen med nogle gode veninder. Så elsker jeg at gå i biografen og på udstillinger. Jeg læser mange bøger, og jeg dyrker havearbejde om sommeren. Du kan simpelthen det hele. Jeg prøver. Hvad er din professionelle baggrund? Jeg er uddannet engelsk korrespondent fra Handelshøjskolen i Slagelse, og det er en typisk sekretæruddannelse, så det passer jo rigtig fint med det, jeg laver i dag. Det indeholder sprog og erhvervsøkonomi og nogle praktiske ting, som for eksempel maskinskrivning, som man havde på det tidspunkt. Og herefter så har jeg haft 30 års erfaring som sekretær i en anden blindrelateret forening, og heraf 12 år hos en anden leverandør af førerhunde. Og hvordan kom det så i stand, at du blev sekretær hos Brugernes Førerhundordning? Jeg var ledig på et tidspunkt, og så kontaktede jeg BFO og spurgte, om de havde brug for noget hjælp til sekretærmæssige opgaver. Og det ville man så lige tænke lidt over, og så blev jeg kontaktet tilbage, at det ville de rigtig gerne prøve at sætte i gang. Dejligt. Vi er også glade for dig. Tak for det i lige måde. Vil du fortælle lidt om, hvad dine arbejdsopgaver er? Det er altså typiske sekretæropgaver, brevskrivning, så har jeg noget bogholderi, så søger jeg om fondsmidler, og så har jeg praktiske opgaver, står for al pakning og forsendelse til hunde, der bliver udplaceret, som skal have udstyr med sig, og til foderværksvalgene, som vi har. Så deltager jeg i møder, generalforsamlinger og træf for brugere og hunde, og så deltager jeg også som hjælper på træf og generalforsamling for eksempel. Ja. Og hvad kan du godt lide ved dit arbejde, eller hvilke opgaver kan du bedst lide? Jeg kan godt lide, at det er så varieret, som det er. Og jeg kan rigtig godt lide brevskrivning selvfølgelig. Og bogholderi og fondsansøgninger, det er faktisk noget nyt, som jeg ikke har beskæftiget mig med før, men det synes jeg også er rigtig spændende. Og så vil jeg sige, at praktiske opgaver og arkivering og sådan noget, det er måske mindre spændende ting, men det hører med til det hele. Og når man ligesom har målet, det overordnede mål med, at man hjælper blinde med at få en førerhund, så de ligesom kan blive aktive og kunne foretage sig alt muligt i deres fritid, og hvis de har et arbejde, kunne gå frem og tilbage uden seende assistance, så hjælper det lidt på det. Ja, så er der rigtig godt mål med det. Det er der nemlig. Er der noget, du har lært eller er blevet skarpere til, mens du har lavet BFO? Jeg vil sige, at jeg har fået nogle nye opgaver, blandt andet det her med bogholderi og fondsansøgninger, og det har været rigtig dejligt at lære noget nyt. Og før vi siger farvel, er der så noget, du lige må have ud til verden? Ja, jeg vil meget gerne opfordre alle til at støtte Brugernes Førerhundordning. En førerhund er ensbetydende med frihed og kan være afgørende for, om en blind kan passe et arbejde eller deltage i sociale begivenheder. For 250 kroner om året kan du blive medlem og officiel gavegiver af Brugernes Førerhundordning, også selvom du måske er seende. Vil du være med, kan du sende en mail til mig på info@førerhund.dk, og så håber vi at høre fra jer. Dejligt. Tusind tak, fordi jeg må bruge lidt din tid, Inger. Velbekomme. Podcast fra BFO.